i, at I kan se på mig, og så betyder det, at Jonathan Gødt Rasmussen, han lige om lidt nu kommer ind i boksen og får en klapsalve af både Flemming og af Mads og Jonathan Gødt Rasmussen. Jonathan, kom ind før, sid herovre. Og man, kæmpe tillykke. Tak. Du får lige den her på. Ja, det er okay. Ja, jeg har hentet mere champagne. Vi har stadigvæk glas herovre. Jeg er sikker på, at det ene af dem, det er stadig rent. Rent-ish. Det er også godt nok. Jeg tror, jeg har drukket det der. Det der, det er rent. Ja. Perfekt. Kanon. Jonathan, du skal lige med i billedet. Ja. Hvad gjorde der trofæet? Det stjal Flemming, tror jeg. Stjal stak han af med det, eller kan vi måske få trofæet herover, Mads? Vi er nødt til lige at vise det frem til vores seere. Og Jonathan, kæmpe tillykke. Så godt spillet, mand. Ja, tak. Kommer lige flyvende ind fra... Fantastisk. Vi skal godt sidde med det her og få det vist frem til dem, der kigger med her. Jonathan, det er den klassiske kliché-spørgsmål. Hvordan har du det? Lettet, ja. Vil jeg sige. Det holdt hårdt. Det var godt nok en lang runde, synes jeg. Ja. Hårdt vejr. Ja. Ja. Hvad var det, der gjorde den lang? Altså, du kom fra starten med 4 par og laver en bogey på 5. Kommer der et eller andet switch der? Ja, altså det, der gjorde den lang, var tiden i timer, vil jeg sige. Okay. Jeg tror, det var 3 timer om at spille foran i. Ja. Så det var sådan lidt presset, synes jeg. Men skænker vinderen til verden? Det gør det kan jeg godt lide. Tak. Ja, en lang foran i. Ja, men jeg slog rigtig godt wedge-slag fra roughen til 3 meter på hul 6. Ja. Og slog driver op i kringkanten på 7. Så var jeg ligesom lidt i gang der. Okay. Var det lige til at få nerverne i ro også? Jeg var faktisk ikke så nervøs, før vi kom ud på 17-18, vil jeg sige. Okay. Da han holder sit birdie putt på 17, der er sådan lidt irriteret, ikke? Ja. Og så slår han også godt slag på 18, så det var egentlig mest til sidst, at jeg kunne mærke det. Ja. Hvor langt har du på sidste på birdie? Er den 6 meter? Er den 6 meter? Okay. Ja, 5, hvor meget break er der i den? Vi kan jo ikke se det herfra. Jeg shootede mig frem til sådan 2%, så jeg satte den med en god fod ude. Okay. Ja. Hvor vildt er det at se den gå i, Jonathan? Fordi nu ved jeg, at du har vundet før, men altså, det var ikke en gede birdie, det der. Nej, det var det ikke. Jeg vil sige, jeg er glad for, at jeg skulle putte fast. Ja. Jeg troede egentlig, jeg havde slået den kort, men der er sådan en lille nederbaksstykke de sidste 2 fod, hvor den lige fik fald, og så dumpede i. Jeg sad med Peter Lavner Bæk herinde, og vi sad og kiggede på det sammen, og så sagde han lige så snart, du satte den i gang. Min første tanke, det var, nej, den har fået for lidt. Ja. Og hans første tanke, det var, den ser god ud. Okay. Og så kunne vi bare se, at der stod nogle folk herude, og så kunne vi bare se, at den triller i hullet, og så er der bare kæmpe jubel ud. Ja. Hvordan var det? Man har hørt det? Det var fedt. Da jeg vandt sidst, der var det jo på lidt fremmede forhold. Ja, det var Spanien sidste år, for præcis et år siden nærmest. Ja. Det var sindssygt fedt. Mega nice, at der var så mange ude at kigge og hæppe. Kunne godt mærke, at jeg var hjemmebane favoritten. Ja. Så det var kanon. Ja, og hvem er det, du har haft med hjemmefra? Fordi jeg ved, at din mor har gået med derude. Ja, min mor og så Peter, hendes kæreste, og Sofia, min kæreste. Ja. Og så kom svigerforældrene over i dag. Okay. Ja. Så hunden. Ja. Hunden, som hedder? Kæler. Altid vigtigt. Ja. Yes. Godt. Og altså, hvordan skal det her fejres, Jonathan? Du skal nærmest videre til Spanien med det samme, eller hvad? Ja. Skal du det i morgen eller i dag? Jeg tror, jeg flyver tirsdag. Okay, fint. Ja, jeg har ikke booket noget endnu, men jeg tror, jeg så noget tirsdag. Så nu er der ro til at komme hjem og fejre det i aften? Jeg tænker, jeg skal have et glas eller 2, og så Fedt. Og tag mig lige igennem, Jonathan, fordi vi talte om det i går også, da jeg interviewede dig efter runden, at du har haft en vaklende start på sæsonen, både spillemæssigt, men du har også været skadet. Misset et kort før skaden, eller var det der, hvor du trak dig på grund af skaden, eller hvordan? Nej, jeg blev skadet under runden, men jeg kan ikke helt tilskrive skadens skyld. Nej, okay. Og så kommer du tilbage efter skaden, du er ude 2 måneder? Ja, 2 måneder, ja. Misser de 3 første cuts. Så hvordan har mindsetet været gående ind til den her uge her? Altså, jeg har faktisk været ret presset, synes jeg. Ja. Også sådan i forhold til at holde kortet, og jeg vil jo helst ikke ned og spille Nordic League igen og sådan noget. Så jeg har været lidt presset over det. Så mega lettet.
Ja. Og nu sidder du som vinder. Altså, det er jo fra usikkerhed til sikkerhed. Ja. Og jeg ved godt, at det er svært at svare på, når du sidder her et kvarter efter, du har hullet det sidste pot, men den følelse af at nu have sikkerhed for, at du har et sted at spille til næste år, som ikke er Nordic League, du lægger dig rigtig godt til på ranglisten nu, i forhold til at rykke op, ligesom du gjorde sidste år. Ja. Ja, altså, jeg synes egentlig, jeg er et bedre sted sidste år rent spilmæssigt. Ja. Og jeg synes, at alle facetter af mit spil er ret fornuftigt. Så det er selvfølgelig vildt fedt at ligesom få en sejr til ligesom at kickstarte sæsonen lidt. Så ja, det er sgu godt. Sidste år, der spillede du, jeg mener, jeg kiggede på dine tal, og det var 26 turneringer på Hotel Planet. Skal vi lige sige skål, jo? Ja, tak. Og tillykke. Ja, ned med det. Der er mere, hvor det kom fra. Ja. Du kan ikke køre selv, Jelle. Nej, det går, jeg får chauffør på. Jeg tager den med. Jeg synes, jeg kigger på dine tal for sidste år. Du spillede 26 turneringer på Hotel Planet-turen, eller Challenge-turen. Klarede 13 cuts. Er der noget, du vil gøre anderledes i år? Ja, det er selvfølgelig svært at svare på. Ja, altså sidste år, jeg tror også, jeg spillede 11-12 turneringer på Europaturen. Ja. Så det var sådan lige overkanten i mængden af turneringer. Så jeg kommer nok til at skrue lidt ned for det. Og så primært spille Challenge Tours. Jeg kommer nok ikke ind i så meget på Europaturen, men nej, jeg tænker at spille lidt mindre turneringer, eller færre turneringer, og så ellers bare mos på. Er der noget, du har lyst til at sige som sidste sådan, hilsen til Bogense Golfklub, eller noget af det, du har oplevet? Da jeg hørte turneringen skulle være i Bogense Golfklub, så var jeg sådan, ligger der en golfbane i Bogense. Men det er sgu en gemt perle, det her. Jeg tror ikke, der er noget dårligt golfhold derude. Så hvis man er i området, så er den et slag værd. Og standen på den, I har rosen alle sammen? Ja, altså med den vind, vi har haft og sådan noget, var opsætningen perfekt. Greensløb 10-10,5, og så det var faktisk virkelig godt. God uge. Lidt overrasket over så lave scores. Det vi spillede prøverunde i tirsdag og onsdag. Altså der var jeg sådan under par herude og fandt mig godt. Men det er klart, så nogle huller i medvind og lidt kort par 4 huller og sådan noget. Så, men nej, det var sgu konge. Jonathan, det har været helt vildt fedt at sidde herinde og følge det på afstand. Jeg vil gerne have været derude og følge dig tættere på, men det har været fedt at guide seerne igennem, at du vandt. Ja. Tillykke med det, mand. Tak for det. Gå ud og nyd det. Ja, skal jeg gøre. Ja. Og tak for dækningen og velbekomme. Det hele. Ja. Velbekomme. Skal vi sige skål den sidste gang, så får jeg rundet ordentligt af. Så tager jeg lige mikrofonen af dig, og så kan du stikke tilbage med trofæet. Ja. Og måske ses vi derinde lige om lidt. Så kommer jeg lige ud og tager et billede af dig. Fedt, mand. Tillykke med det. Tak.